Himlen forsvandt. Det er ikke en metafor. I året 536 efter Kristi fødsel vågnede mennesker overalt i den kendte verden op til en himmel, der ikke længere var blå. En tyk, grålig tåge spredte sig som et lagen over kontinenterne. Solen blev til en bleg skive. Nætterne blev koldere, og ingen forstod hvorfor. Den byzantinske historiker Prokopios af Caesarea skrev det ned med rystende hånd. Solen gav sit lys uden glans som månen i hele dette år. Han var ikke alene. I Kina registrerede kejserlige annallister, at solen havde mistet sin styrke. I Irland noterede munkene, at brødet svigtede. Rundt om i Middelhavet begyndte bønderne at se deres afgrøder visne, selvom det var sommer. Men dette var ikke en lokal tragedie. Det var begyndelsen på det, historikere i dag kalder det værste år til at være i live. Vulkaner. Det var vulkaner. Forskere mener nu, at massive udbrud, sandsynligvis i Island eller måske i troperne, kastede millioner af tons svovldioxid og aske op i stratosfæren. Partiklerne spredte sig som en giftig sky, der blokerede solens stråler. Temperaturen faldt dramatisk. I Kina snede det i august. Træer i Skandinavien ophørte med at vokse. Vi kan se det i deres ringe den dag i dag. Middelhavet blev ramt af frost midt om sommeren. Europa frøs i et årstidsmæssigt kaos, der trodsede al logik. Forestil dig at være en bonde i det 6. århundrede. Du har ingen idé om, hvad vulkaner i Island er. Du ved ikke, hvad stratosfæren betyder. Alt du ved er, at guddommene, eller Gud, tilsyneladende har vendt verden ryggen. Dine afgrøder dør, dine børn fryser, og det bliver værre. Hver dag bringer mindre håb end den foregående. 536 var kun starten. I 540 kom endnu et udbrud, og i 547 en til. 3 vulkanske katastrofer inden for 12 år. Hver gang blev tågen tykkere, kulden dybere, desperationen mere total. Europa, Asien, dele af Afrika, alle steder led under det samme fænomen. Den globale middeltemperatur faldt med anslået 0,5 til 2,5 grader Celsius. Det lyder måske ikke af meget, men for præindustrielle samfund var det apokalyptisk. Hele økosystemer kollapsede. Dyrebestande forsvandt. Floder frøs på tidspunkter, hvor de aldrig havde frøset før. Naturen selv syntes at være ved at dø. Sulten kom hurtigt. Marker, der burde have givet korn, gav ingenting. Frugttræer blomstrede ikke. Dyrebestande kollapsede, fordi der ikke var foder. I Konstantinopel, dengang verdens største by, steg prisen på brød til det 5-dobbelte. Mennesker begyndte at sulte i gaderne. I Italien brød fødevaresystemer sammen. Munke beskrev mennesker, der åd bark, rødder, ja selv lig. Der er beretninger om mødre, der ikke kunne amme deres børn, om børn, der døde i deres forældres arme, om hele landsbyer, der blev tømt for indbyggere inden for måneder. Det værste var, at det ikke stoppede. År efter år fortsatte tågen. Dekade efter dekade viste træringe nedsat vækst. Klimahistorikerne kalder denne periode Late Antique Little Ice Age, en mini-istid, der varede til begyndelsen af 660'erne. Over 120 år af kulde, fiasko og kaos. 4 generationer levede og døde under disse forhold. Og så kom pesten. I 541, blot 5 år efter tågen begyndte, ramte den justinianske pest Middelhavsverdenen. Den spredte sig med handelsskibe fra Egypten til Konstantinopel, derfra til Italien, Gallien, endda til de britiske øer. Det var som om verden blev ramt af et dobbeltslag af ødelæggelse. Prokopius beskrev den igen, denne gang med ægte rædsel. Folk døde så hurtigt, at der ikke var nok levende til at begrave dem. Lig lå i dynger i gaderne. Byerne begyndte at lugte af forrådnelse. Konstantinopels gader, der engang havde summet af liv og handel, blev til labyrinter af død. I havnene blev skibe efterladt til at rådne, fordi der ikke var besætninger til at sejle dem. Tårne, der var blevet bygget til at forsvare byen, stod tomme. Soldater døde hurtigere, end de kunne rekrutteres. Handelsruter, der havde forbundet kontinenter i århundreder, brød sammen. Var det en tilfældighed? Næppe. Moderne forskere mener, at klimakrisen skabte perfekte forhold for pestens spredning. Svækkede befolkninger, der levede i overfyldte byer, uden ordentlig ernæring, uden immune forsvar. Gnavere og lopper trivedes i det kaotiske miljø, handelsruter blev desperate livslinjer, men de bar også sygdom.
Pesten dræbte anslået 25-50 millioner mennesker, måske halvdelen af befolkningen i det østromerske rige. Hele byer blev udslettet fra kortet, regioner, der engang var tæt befolket, blev til ødemarker. Det er svært at forestille sig den skala af lidelse. Børn, der voksede op i disse år, kendte intet end sult og sygdom. Gamle mennesker, der huskede normalen, døde uden at se den vende tilbage. Familier blev splittet, samfund desintegreret, mening og moral eroderet under presset. Regeringer kollapsede, kejser Justinian den førstes ambitiøse planer om at genoprobre det gamle romerske imperium løb ind i muren. Hæren blev decimeret af pest, skattegrundlaget eroderede, fordi der ikke var nok levende til at betale. Økonomien frøs bogstaveligt talt i det kolde mørke. Justinian selv blev syg af pesten, men overlevede. Hans rige gjorde det ikke, i hvert fald ikke i den form, han havde drømt om. Drømmen om at genforene det gamle Rom døde i tågen og pesten. Historien tog en anden retning, formet af katastrofen. I Persien skete det samme. Sassanideriget, Roms største rival, blev ramt lige så hårdt. Arabien led. Kina oplevede kaos og hungersnød. Dynastier faldt, kejsere blev styrtet. I hele Asien dokumenterede analyster de samme beretninger om himmel uden lys, afgrøder uden høst, mennesker uden håb. I Mesoamerika kollapsede Teotihuacan, en af datidens største byer, muligvis på grund af tørke og klimakaos. Dette var en global krise af dimensioner, der matcher alt det 20. århundrede produceret. Ingen var immune, ingen var sikre. Men mennesker overlevede. Langsomt, ganske langsomt, tilpassede samfundene sig. Bønder begyndte at flytte nordpå, hvor jorden, selvom koldere, stadig kunne dyrkes. Nye afgrødetyper blev introduceret, teknikker blev udviklet, livet fandt en vej, som det altid gør. Nye handelssystemer voksede frem af ruinerne. Kristendommen spredte sig hurtigt i Europa, delvist fordi kirkerne tilbød stabilitet og håb i en verden uden begge dele. Klostre blev centre for viden, healing og landbrug. De præserverede tekster, der ellers ville være gået tabt. I Arabien begyndte politiske og religiøse skift, der senere ville føde islam. Stammerne, der havde lidt under hungersnød og kaos, begyndte at organisere sig på nye måder. Profeten Mohammed ville blive født mindre end et århundrede senere, i en verden formet af denne katastrofe. 536 forandrede verden. Det afsluttede reelt antikken. Det romerske imperium, allerede delt, kom aldrig tilbage til sin tidligere storhed. Det middelalderlige Europa begyndte her, i tågen og kulden. En hel epoke blev afsluttet af naturens vrede. Konstantinopel overlevede, men som en skygge af sig selv. Handelssystemerne, der forbandt Middelhavet med Asien, blev omrokeret. Silkevejen ændredes, handelsveje flyttedes, nye magter opstod i vakuumet. Den verden, der eksisterede før 536, ville aldrig vende tilbage. Og hvad gjorde folk dengang? De prøvede at forstå det. Nogle troede, det var guders vrede. Andre så det som dommedag. Astrologer i Kina spekulerede på kosmiske årsager. Kristne teologer tolkede det som straffe eller tegn på Kristi genkomst. I templerne blev ofringer fordoblet. Præster bad om nåde. Kejsere udstedte dekret efter dekret i forsøg på at genoprette ordenen. Men ingen, bogstaveligt ingen, havde den videnskabelige forståelse til at sige, det er vulkaner i Island. De kæmpede mod fjender, de ikke kunne se eller navngive. Det ville tage os 1500 år at finde ud af det. I 1990'erne begyndte forskere at bore iskerneprøver i Grønland og Antarktis. Dybt inde i isen fandt de lag af sulfat, dateret præcist til 536. Vulkansk sulfat. Beviset havde ligget begravet i årtusinder. Så kiggede de på træringe fra oldgamle fyrretræer i Skandinavien og Sibirien. Ringene viste ekstrem vækststop i de samme år. Så gennemgik de historiske kilder, kinesiske annaler, byzantinske krøniker, irske klostertekster, og pludselig passede alle brikkerne. Det havde ikke været Guds vrede, det havde været geofysik. Videnskaben gav os endelig svarene, som vores forfædre aldrig kunne have. Men svarene kom for sent til at hjælpe dem, der døde i mørket. Vi ved stadig ikke præcist, hvilken vulkan, der udløste 536.
Nogle forskere peger på Ilopango i El Salvador. Andre mener, det var en islandsk vulkan, måske forstadiet til Elgea. En tredje teori siger, at det var flere udbrud samtidig. Sandheden er begravet under lag af is og aske. Men konsekvenserne, dem kan vi læse overalt. I DNA-prøver fra middelalderlige skeletter, i geologiske lag, i de historiske tekster, der beskriver enden på en verden. Beviserne er overalt, når vi ved, hvor vi skal lede. I dag har vi instrumenter til at måle vulkanudbrud. Vi har satellitter, der overvåger stratosfæren. Vi har globale fødevarereserver og medicin og logistik. Vi har varslingssystemer og katastrofeplaner. Vi har alt det, som folk i 536 manglede. Men selv med alt det ville et udbrud i stil med 536 chokere os. En massiv klimaændring, der varer i årtier, ville stadig destabilisere regeringer, provokere konflikter, skabe hungersnød. Vores systemer er mere komplekse, men også mere afhængige af stabilitet. Og hvad hvis det skete i morgen? Forestil dig en vulkan, der eksploderer med samme kraft som den i 536. Flytrafik ville stoppe over hele nordlige halvkugle. Afgrøder ville fejle globalt. Forsyningskæder ville bryde sammen. Sociale medier ville fyldes med panik og misinformation. Forskere advarer om, at det ikke er et spørgsmål om hvis, men når. Supervulkaner som Yellowstone eller Toba er stadig aktive. De sover, men de er ikke døde. Under overfladen bygger presset sig op generation efter generation. Mindre udbrud, som Tambora i 1815, skabte året uden sommer og globale hungersnøder. Mary Shelley skrev Frankenstein i det kolde, mørke år, mens folk sultede rundt om hende. 536 var bare værre, meget værre, og det varede meget længere. Så måske er den virkelige lektie ikke, at fortiden var forfærdelig, det var den, men at vi stadig er sårbare. Vores systemer er komplekse, ja, men også skrøbelige. En enkelt naturkatastrofe kan kaskadere gennem økonomier, fødevaresystemer, politiske strukturer. Og ligesom folk i 536 ville vi være tvunget til at improvisere, tilpasse os, overleve. Vi ville opdage styrker, vi ikke vidste, vi havde. Vi ville også opdage svagheder i systemer, vi troede var sikre. Civilisationen er altid mere end få måltider fra kaos. Forskellen er, at vi nu ved, hvad der skete. Vi har videnskaben til at forstå det. Vi har historien til at lære af. Vi har teknologien til at forberede os. Måske, bare måske, har vi også visdom nok til at bruge disse værktøjer. Eller også har vi ikke. Tiden vil vise det. Men hver gang en vulkan udviser tegn på aktivitet, burde vi huske 536. Hver gang klimaet svinger mere ekstremt, burde vi huske tågen. Hver gang vi tror, vi har kontrol over naturen, burde vi huske året, hvor himlen forsvandt. For folk i 536 var katastrofen uforklarlig. For os er den dokumenteret, analyseret, forstået. Men den næste katastrofe, den kender vi ikke endnu. Den venter måske allerede under jorden, eller i atmosfæren, eller i systemer, vi ikke engang har opdaget. Historien gentager sig ikke, men den rimer. Og 536 AK rimer uhyggeligt godt med vores moderne sårbarhed. Måske er det derfor, forskere bliver ved med at studere det. Ikke for at forstå fortiden, men for at forberede os på fremtiden. I de iskerner fra Grønland ligger lagene stadig. Sulfat fra vulkaner, der brød ud for 1500 år siden. De vidner om en tid, hvor verden næsten gik under. Næsten, men ikke helt. Mennesker overlevede. De tilpassede sig. De byggede en ny verden fra asken. Spørgsmålet er ikke, om vi kan gøre det samme. Spørgsmålet er, om vi vil være klogere denne gang. Om vi vil lytte til advarsler. Om vi vil investere i forberedelse. Om vi vil tage naturen alvorligt, inden den tvinger os til det.